De har udpeget en værdig kandidat. Og denne kandidat, det er værnepligtig John Daniel de la Cruz Gudjonsson. Og han gjorde tjeneste sidste år i Søværnet. Jeg vil gerne anmode chefen for Søværnets officersskole at komme herop og være med til at overrække mindebæger til bægermodtageren. Men inden bægermodtageren kommer op, så vil jeg læse indstillingen fra Søværnets basisuddannelse, og den lyder: Værnepligtig John Daniel de la Cruz Gudjonsson har gennemført uddannelsen med et særdeles godt resultat med bedømmelsen A1. John har gennem hele uddannelsen udvist stor interesse, ansvarlighed og engagement med stort gåpåmod. John har i tjenesten opnået flere udmærkelser: guld i førstehjælp, bronze i kampsvømning, bronze i grundlæggende skydeuddannelse med karabin model 96, samt bronze i feltskydning med karabin. Og Johns fysiske form har ligeledes ligget på et meget højt niveau og højere end gennemsnittet. Så I kan nok forstå, at det er velfortjent, at den unge mand her fra Færøerne skal have mindebæger. Og så kan jeg for øvrigt opleve, at John han er i gang med en bachelor oppe i Aalborg, og derefter håber han på at komme ind til chefen for SOS for at fortsætte sin uddannelse der. Ja.